Hej YouTube. I dag vil jeg fortsætte min display. Det her er vel episode 4, jeg tror. Og ja, jeg har haft nogle problemer med mit headset de sidste par gange, så jeg har været nødt til at skrive til jer. Men det må jeg bare tage sådan der. Sidste gang, der var jeg i gang med at lave min farm, kan jeg se. Og forresten så har jeg også, fundet en texture pack, der hedder DukeCraft. Og ja, altså, det synes jeg er en fed texture pack. Det ser godt ud, og det gode var, at jeg slet ikke behøver at bruge MC Patcher eller lignende. Eller alle mulige mods for at være noget. Se, faktisk rimelig godt ud. Men ja, så det blev lige den. Se, køren ser faktisk også rimelig godt ud. Og skin, det kan jeg også lige se mit skin. Sådan der foran. Sådan der bagpå, den er blevet en creeper. Sådan der. Ja. Det er noget med vand. Det er sådan lige over vand. Det er sådan lidt træls ting ved den her. Prøv at tegne røde monster til. Okay. Det er sådan de træls ting ved den her texture pack. Det er, kartofler, specielt kartofler, kan man ikke rigtig se, når de er helt vokset op. Men ja. Har jeg lige tænkt. Jeg nok kan lave et hus, inden det bliver nat. Forresten. Timbermod. Så hvis I ser mine andre episoder, så har jeg nok også set den. Men det den gør, simpelthen bare når du hugger nederst af en woodblock, så falder hele træstammen, skal jeg sige, sammen. Så det gør det noget hurtigere at hugge træ, så. Nu må man selvfølgelig sige det er snyd, men selvfølgelig er det lidt snyd. Men det gør bare sådan, at man ikke behøver at bruge al sin tid på at hugge træ. Så det er meget dejligt. Og den der går ind. Sådan der. Nå, jeg må heller ikke gøre med at bygge mit hus. Lige se. Og forresten, Timbermodden, jeg laver lige en chest mere. Timbermodden, den virker også, hvis det er en hele woodstykker, som du selv har sat. Så hvis du hugger bare den nederste i din, bare den nederste, så tager den alt, der er på samme højde. Så jeg kan faktisk også lige vise jer det. Så jeg tager lige den her. Se her. Så lige laver noget her. Lad os sige, det her, det er så et jungletræ, eller hvad de hedder. Så man går mega højt op. Så hvis du tager en nederste, så tager dem alle dem, der er på samme lag og opad. Men, måske en tist med. Men hvis du har et træ, så ser sådan ud. Hvis du hugger en midterste, så tager den kun det, der går opad. Se, så står der stadig den ene, der er tilbage igen. Så. Ja, det var det. Det er på. Lad os se. Så bruge noget træ i hvert fald. Træ. Der. Det må være alt. Men jeg har sko, så det hjælper ikke meget. Og jeg har opdaget, at der er en, der har, eller en af mine venner har lagt mærke til, at jeg har brugt seedet 666 for at hurtigt finde landsby. Men det er fordi, jeg havde lavet en episode, men jeg slettede igen, fordi jeg brugte 3-4 timer på, på at finde en by. Så det var lidt træls, men sidst gav jeg op, så brugte jeg bare seedet 666, fordi der vidste jeg, at jeg kunne hurtigt finde en by. Så ja. Jo, det er lyst. Nu. Hvis nogen der gerne vil have texture packen, så skal I bare skrive til mig. Så vil jeg prøve at skaffe den til jer. Eller bare finde et godt link. Men som sagt, det gode er,
at man ikke behøver at bruge MC-patch og lignende ting. Nu laver jeg bare lige et lille hurtigt hus, så jeg kan sove om natten. Det blev så lidt en skade indhegning her. Gå væk. Gå væk. Gå væk. Så. Og lad os lige putte den 2 op. Men grunden til, at vi gik og ledte meget efter at køre gris, det er fordi, jeg gerne vil have en god farm, så ja. Grisene, de var sådan set lige meget, når man tænker over det. Men kører vil jeg gerne bruge, så jeg kan lave nogle kager. Ja. Prøv at jeg har slet ikke noget jungletræ eller noget med. Jamen, det går nok. Så kan jeg bare ikke lave cocoa beans. Eller cookies, mente jeg egentlig. Ja, det overlever jeg nok også en. Men jeg synes i hvert fald, det er rigtig fede texture pack, så derfor bruger jeg den til det her. Hvis I har nogle gode mods, eller texture packs, eller custom maps, skins, eller lignende, så vil så skrive til mig, så vil jeg rigtig gerne bruge det. Eller i hvert fald prøve det af. Så ja. Og hvis I vil have mere af det, som jeg selvfølgelig siger, men hvis I gerne vil have mere af det her, så bare subscribe. Så vil der forhåbentlig komme noget mere. Og den der skal lige fjerne. Og jeg er også i gang med at få nogen med på en multiplayer let's play. Så ja, det kommer også før eller siden. Spørgsmål der her inde i. Nu er det helt, er det egentlig nat? Ja, det var det, så kunne jeg lige sove. Lad os nu her. Okay, jeg tror, jeg skal bygge lidt videre på min farm. Fordi jeg har noget med. Seeds, dirt. Kunne jeg rigtig godt bruge. Planten havde jeg med, det var godt. Mere mad. Nu har jeg altså mad nok med. Farm pumpkin seeds, det skal jeg slå. Hvad er det pumpkin? Hvorfor har jeg snakket pumpkin seeds? Ja, det kan jeg lige bruge selv. Hey, jeg har da cocoa beans. Men jeg har ikke noget jungletræ. Men jeg synes, jeg lavede det om med. Jo, nej, hvor er jeg bare dum. Nå. Det er da ikke sådan, hey, har I egentlig jungle tree? Nej, det havde jeg ikke. Nå. Så må jeg lige finde ud af, hvad jeg elsker. Men det er jo ikke sådan, man gør ved dødt. Så kan vi bygge hov. Lige der lave en dør først. Sådan der. Lad os sætte den lige her. Jeg kommer nok også til at bygge mit hus større, men det er bare lige til at starte med. Så kan jeg lige have den sådan her. Upti. Det er også det gode ved den texture pack. Døren, den dækker rimelig meget. Altså, der er ikke sådan små huller imellem noget lignende. Sådan der. Jeg skal måske også lige have en axe med, så jeg kan finde noget træ. Eller en økse, som man siger. Okay, lad os lige se. Jeg tror, jeg vil have en... Der går sådan en skov med. Ja. Jeg er ikke vant til at lave let's play, så hvis jeg laver nok pænt mange fejl. Men det må I bare tage som der. Hvis jeg har nogle kommentarer til det her, jeg laver, så vil jeg skrive dem. Jeg vil rigtig gerne høre hvad I synes om det. Lad os lige se. Jeg tror, jeg laver noget mere med hvide på. Forresten, jeg er ikke lige verdens bedste til at bygge hus, så... What the... Okay.
Hvis I har nogle gode links til sig hus eller lignende, så vil jeg så skrive dem, fordi jeg er ikke så god til at bygge hus. Jeg vil selvfølgelig godt bygge dem, jeg er bare ikke så god til at ligesom designe dem, eller hvad man siger. Så ja, hvis I ser med links, så skal jeg nok også prøve at lave det. Så i hvert fald. Ja, så skal jeg nok prøve at lave det. Så skal jeg se. Men det vil hjælpe mig rigtig meget, hvis I gad det. Så lad os se. Vi tager 4, så skal vi 1, 2, 3, 4, og så skal jeg have vand her. Jeg tror lige, at jeg tager den her med. Okay. Lad os lave den lige her. Så ikke så langt det går. Nå. Det var ikke så smart det der. Men det går nok alligevel. Smid den der. Yes, og så en der. Sådan, så tager vi lige 2 mere. Godt, så skal vi lige se. Det her, er det fældet eller hvad? Der kommer lige fældet. Jeg ved ikke om jeg har sagt det, men texturepacken hedder DucoCraft. Og jeg har taget den, men der er mange forskellige, men jeg har taget den, der hedder Survival. Ja, fordi jeg ligesom lavede en display, så nu kan jeg faktisk godt bruge de svampe herovre. Shit, der er mange svampe. Jeg skal bare lige tage nogle af dem. Jeg ved ikke lige helt, hvorfor det der træ, der skulle smadres, men ja. Yeah. Cobblestone, det synes jeg også, det ser vildt godt ud i den her. Og sand, for den sags skyld. Mange svamp her nu på hårdt. Jeg kan lige tage lidt før. Der er også nogle af de røde svampe. Selvom jeg har så mange af dem. Så jeg kan lave min svampestuning. Ja. Så nu kan jeg finde hjem nu. Jeg kommer vel derovre, ligesom ham med. Jeg kommer derovre fra et sted. 400 såkaldt. Og nu er vi herovre. Jo, det der træ har lige smadret, og så nu er vi herovre. Også det gode ved Timbermodden, det er, at der er sådan nogle store træer, som går i alle, hvor der for eksempel sidder nogle, hvad hedder det, wood ude i bladene rundt omkring. Og det gode til mod, det er, at det tager den også, altså det fælder den, i stedet for at det lige sidder i en wood tilbage, så træet ikke går i stykker. Så der er sådan der. Så. Jeg synes også, at I skal subscribe på en af mine venners kanal. Han hedder Markus Boy. Han har også nogle rigtig gode let's play. Og spiller lidt af hvert Far Cry. Nu skal jeg lige sige lidt om det. Så, jeg kan godt lide at spille Far Cry og League of Legends spiller også meget. League of Legends, det spiller jeg rimelig meget. Men hvad hedder det? Jeg prøver lige at finde et eller andet screen recorder eller en top til min skærm, fordi lige nu bruger jeg fraps, men det lagger når jeg gør det med LOL. Så der var 3. Jeg skulle lige væk. Nu vil jeg godt se, Timbermodden virker ikke for oven. Det virker kun, hvis man gør det fra bunden. Så, men fraps det lagget, så
Jeg starter lige med det her, og så vil jeg se, om jeg kan optage Far Cry også. Fordi så kommer der nok også en let's play med det. Og hvis der er nogen tvivl, så er det Far Cry 3. Jeg laver bare lige en ekstra, så det ikke falder sådan der. Og så skal jeg lige... havde jeg ikke brugt en? Nej, det havde jeg ikke. Og så putter lige seed på. Og forresten, så er min første let's play, så ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal lave, så jeg laver bare sådan en survival game. Spørgsmål mig. Men det gode med Minecraft, det er jo det der med, at man kan lave lidt ligesom, hvad man har lyst til. Hvis man har lyst til at bygge et kæmpe hus, så bygger man et kæmpe hus. Det er det gode med Minecraft. Også det er så simpelt. Altså, selvfølgelig, næsten alt er jo bare sådan nogle firkanter. Så. Der var min. Jeg tror, jeg laver Pumpkin Farm nedad her. Men jeg kan ikke forstå, at jeg har købt så mange, eller fået så mange pumpkin seeds. Jeg synes, det var lidt dumt, men sådan det jo. Ja, det kan godt være, at lyden lige blev lidt bedre nu, men det er fordi, jeg havde mit headset slået til. Altså, sådan lyden kom i headsettet. Det kan også være blevet værre, det ved jeg ikke helt. Det må I jo bare lige begynde. Kom, jeg skruer lige lidt ned. Det er jo lidt højt nu. Sådan der. Det lød lidt dumt, det der gjorde det ikke. Jo, det ser godt. Forkert. Sådan der. Lad os se, så hvis vi går en kant derfra. Jeg skal bare gå den her rigtig langt den her. Jeg ved ikke, at du begynder at komme monster nu. Jeg bruger lige den her skål færdig, og så løber jeg indenfor. Okay. Så. Et æble. Så. Har jeg noget min ovn? Nå, ups. Vi tjekker lidt den ovn. Baked potato. Jeg skal spise lidt af. Og et æble. Så. Ja. Så skal vi derud igen. Ja, jeg har vel alt med, jeg skal bruge. Jo, nej, forresten skov. Det mistede jeg jo lige. En cobblestone, og ja, jeg har nogle wood, så jeg kan lave sticks. Der. Ja, nogle gange så spasser min computer. Selvom jeg kun trykker en gang, så ligger den 2, men det retter jeg bare lige, så det må jeg bare tage som det er. Se, den der, så går lige en kartoffelplant, som er færdig. Og så der igen, trykker den 2 gange. Det er virkelig træls. Men det gør ikke noget.
skal vi lige... Så kan man komme op der i det mindste. Sådan der. Så er der rimelig ryddet her. Forvent. Og der er også noget hvide der er klar. Det kunne vi jo også lige tage her. Bare sådan dumme. Det kunne vi jo også lige tage. Ja, jeg tror også jeg laver noget mere hvide farve. Det har nemlig rigtig meget af, kan vi se. Der er rigtig mange seeds. Det er jo bare godt. Og der er lidt æble. Sådan. Så kan vi vel lige fylde vand i. Nu er det træls. Hey, det opkører egentlig også til vand. Og der. Så det bliver... Det ved ikke, om jeg har fortalt mig, det der bliver til min pumpkin farm. Så sætter jeg pumpkins på hver sin side. Så ja, det skal nok gå. Har jeg kun én spand? Nå, ups. Og der var sådan en gulerod, der var færdig. Så guleroderne kan man godt lige se en lille smule, der er noget, der pipler op der. 3 gulerødder, det var dejligt. Der var også gulerod. Nå, ups. Der er også nogen, der er klar der, mente jeg. Det er bare lidt svært at se på. Jeg skal finde de texture packs, så man kan se, om det er klar nogle af kartoflerne. Jeg kan se, det er det egentlig ikke. Men texture pack. Men texture pack, det er lidt svært at se. Og kommer nu til at... det var også dumt, det der. Nå. Det gør jo ikke så meget. Jeg tror lige, at texture pack på. Texture pack på igen. Det så bedst ud. Sådan der. Og så er det Dugo Quest. Det synes jeg også, vandet det er en af de rigtig gode ting. Jeg synes virkelig, vandet det er godt lavet. Prøv at der er 3, det står nok i vejen. Men ja. Det er så en god ting med Timbermod. Det gør, at det ikke tager så lang tid igen at fælde en helt skov, hvis man kan sige det sådan. Cool. Der var nogle gulerødder, der var klar til. Ja. Også fordi, at nogle gange, hvis man prøver at fælde en skov eller noget i en stil, så kan så kan det godt være, at man lige mangler en blok eller sådan noget i træ, og så bliver alle bladene der. Det er sådan lidt træls. Men det er også en af de gode ting igen med timber. Så ja.
Hvis jeg har nogle spørgsmål eller lignende, så bare skriv dem til mig nede i, i chat, eller hvad man kan kalde det. Bare skriv en kommentar til mig, hvis jeg har nogle spørgsmål. Der. Så kan jeg egentlig bare begynde med det her. Og så skal vi have pumpkin seeds. De sidste med. Så kan vi bare begynde til dem. Prøv at jeg tror ikke engang man kan se den her på. Prøv lige at skifte texture pack igen. Ja, det bliver lidt skiftet mellem texture packsene, fordi jeg har ikke prøvet dem så længe, så det er lidt svært at se. Jo, de er der. Og jeg planter bare lidt her, mens jeg har normalt på, eller default. Det er jo lige godt grove, man ikke kan se dem, synes jeg. Det er sådan lidt mærkeligt. Og så kører det igen. Så, det var det. Jeg tror lige, at jeg sætter på igen. Den ser lidt bedre ud. Men ja. Yeah. Jeg er virkelig på jagt efter mods, så hvis jeg har noget, jeg synes, der er rigtig godt. Men det skal ikke være sådan noget originalt som Too Many Items eller sådan noget. Too Many Items. Og heller ikke sådan noget snyde noget, som man kan sige det sådan. Så man bare kan tage de blokke, som man har lyst til, eller noget i den stil. Så der er en ting. Det ved jeg godt. Jeg ved godt, der er noget. Det ser bare lidt weird ud. Okay, hvad har jeg mere for meget? Jeg går lige ind for at se, om jeg har nogle flere seeds eller noget. Er der nogle seeds her? Niks, der er ingen seeds. Jo, der var nogle seeds. Det var bare normalt. Scheisse, jeg skal bygge noget mere. Der var et æg. Fuck. Der var her en seeds. Nå, jeg tror bare, jeg skal i gang med at lave noget mere farm ud af de seeds, jeg har. Min skovl. Den er altid godt at lave lige et par skovle. Eller 3. Der. Jeg tror lige smider alt, hvad jeg skal bruge heroppe i. Det kunne jeg godt komme til at bruge. Læder. Skål, den skal jeg bruge. Det der seed skal jeg også bruge. Den skal jeg også bruge. Den der får jeg. Væk med det. Sådan der. Det var vist. Det der kan jeg også bare smide op. Jeg har mad. Det var vist det værste, hvis man kan sige det sådan. Smider lige den der sammen. Og det der. Jeg tror lige, jeg laver en række mere med pumpkins. Hey, nu kan man se noget af det. Okay, det var det meget godt. Se, hvis vi så siger, han plantet også. Nej, det skulle først være. Forkert ting. Her. Så det her, min lille vandløb ting skal være. Det starter jeg lige med at lave, så synes jeg nemmere at se. Med cobblestone. Det ser også vildt godt ud.
Jeg har lyst til at sove nu. Sådan her. Nu kommer lige en for langt. Der. Nu skal vi spise. Jeg tror lige, at det er den sø heroppe til. Jeg synes lige, det står lidt dårligt. Jeg er også til at lave min farm. Fordi, ja, jeg tror, jeg laver mig en rigtig stor farm. Den her let's play. Jeg tror også lige, jeg skruer op til bright, så det er nemmere for jer at se. Og selvfølgelig også for mig selv, for den sags skyld. Jeg arbejder også på at få lavet en intro. Jeg skal lige have mine venner til at hjælpe mig med det, så ja. Det går nok lidt tid, når jeg ser ham. Det vil komme før eller siden. Så vil i hvert fald komme en intro. Det altså, er der ikke slået monster? Jeg har det monster her, ikke? Jo. Eller ja. Det er mærkeligt, for der ikke er nogen. Nå, det skal jeg ikke bruge mig over. Jeg vil lige smadre noget der. Ja, det gør jeg. Nej, det gør jeg ikke. Kan det smadre her? Ja. Ja. Nej, det er ikke lov af. Nej, det gør jeg ikke. Ah, der var i hvert fald et eller andet, som skød efter mig. Det var bare noget. Den er sov. Yes, nu kommer jeg ikke tæt nok på. Det er sådan de træls ting ved at have farm så tæt på ens hus. Det er, hvis en monsterne går ned i ens farm. Bug. Jeg ved ikke om I kan se det der, men for mig der bugger det rimelig meget. Så jeg op derfra. Ellers overlever det bare. Men jeg kom på det der med monster i ens farm. Det er, når de går ned i vandet, så er der ikke ild i dem mere. Så fik jeg for det. Ja, vel. Så ja, det er selvfølgelig lidt træls. Ja, hvorfor ikke bare spise dem? Der var nok meget hvide klar herovre, så det ud til. Så der er igen tand 2. Det er træls. Men der er ikke noget ved det. Bare stå sådan her i stedet for. Yes, den var i vand. Hvor var det heldigt. Jeg har sådan sprunget halvdelen af min farm. Det var egentlig meget dejligt. Nå. Det var den der pumpkin ting, jeg kom fra. Pumpkin ting. Det er bare pumpkin farm. Flytter den her igen. Så får den hen. Jeg skal bygge den her igen. Så er der ikke så langt. Der. Okay, det var lidt dumt. Så det er den jo bare der. Jeg ved ikke for, men lige nu gør jeg meget i at lave farm på min let's play. Der er også kommet så meget nyt i Minecraft. Jeg har faktisk droppet Minecraft lige en periode, for jeg synes, det begyndte at blive lidt kedeligt. Men ja, så er jeg ligesom fundet det frem igen. Så man kan sige det så.
det der skal laves. Nu skovl. Okay, jeg tror lige de tre vil stå indenfor. Ja, det går det ikke, men den tager det alligevel. Jeg synes også, det er godt lavet det der med ind i midten af træet, der ser anderledes ud, ligesom på et rigtigt træ. Det kan jeg også godt lide. Det var der vi kom til. Og det var der vi kom til. Og så. Der og der. Så nu skal jeg lige bruge hey bok. Så fik jeg. Nå, lad os lige se, hvordan det ser ud, når vi er færdige med det her. Der, så er det det. Og så skal jeg lige i gang med en hue. Eller en anden. Så lad det. Ja, der vil ikke så meget at sige. Jeg skal lige texture pack. Ellers er det umuligt at se, hvor man har sået, hvor man ikke har. Det er sådan en af de ting, som jeg faktisk ikke havde opdaget i Dukocraft. Sådan det. Nå, så er det præcis. Ups, det er sådan som meningen, at jeg vil spise min gulerod. Ikke så genialt. Der kommer en gulerod. Så. Prøv lige over og kigger til kartoflerne. Sådan der. Så er den lige klar. Hey, hvorfor er kun en? Er de æbler klar, som jeg har dem, ikke? Nu fik jeg også 3. Sådan der. Hov, det er en kartoffel her. Det er en gulerødder. Men her er det ikke nogen gulerødder. Ved I hvad? Jeg tror bare, jeg spiller med den her på lidt. Eller med default look. Jeg synes også, det er lidt nemmere at se sådan, når man ikke lige er vant til Dukocraft. Det er også lidt nemmere at se, hvad der er hvad. Så. Nu vil jeg se. Så vil jeg ikke lige helt, hvad jeg kommer til nu. Det er lidt weird, de der kartofler, når man Dukocraft på. Så jeg kan ikke ligefrem kalde dem usynlige, men
Jeg ved ikke hvad. Nå, hvordan går det egentlig for os? Kører han? Han kører egentlig mælk. Nom. Det hjælper jo ingenting. Det er det mærkeligt. Jeg tror, når jeg skulle lave de kartofler, det var en med kartoflerne. En af det med hvide. Hey, jeg vil lave cookies. Sådan her. Så har vi cookies. Det er også altid godt at have. Vi skulle jo lige lave noget mere hvedefarm. Og det skulle kunne være lidt. Ved I hvad? Jeg tror faktisk, jeg laver en af dem her. Sådan en ligesom her, hvor der er 4 hen af. Så jeg tror også, jeg laver men bare hele strækningen her. Det skal nok gå. Så skal jeg bare bruge et par skovle. Må man nok sige. Ja. Ved du hvad? Jeg tager også duke på nu igen. Ja, men jeg skifter lidt mellem texture packs. Men det er fordi, nogle gange så duer duke ikke. For eksempel med det der seeds her. Der duer det ikke. Men ja, jeg kan bedst lide duke, så det meste så har jeg den på. Jeg skal lige have sådan skal have en vej her, så vi 1, 2, 3, 4 hen skal der være, og så skal vandet være her. Og det er fejl. Skal den være her, min. Så skal jeg se, skal jeg skal rimelig langt herud af. Så bliver jeg nok lige nødt til at slette eller fjerne nogle alle træerne. Så vil gå 1, 2, 3, 4, 5. Så her til omkring den skal gå. Så bliver jeg nødt til at lige fjerne en masse træer her. Jeg tager bare lige en masse træer, fordi jeg vil egentlig have ryddet så meget af den her skov som muligt, så jeg tager bare en masse træer nu. Nu begynder solen at gå ned. Skal jeg snart sove? Den der kan også lidt til. Det var fint. Så går jeg lige ind og sover. Sådan der. Så skal jeg lige ned og smadre en masse dødt. Så skal jeg lige have gravet ud til det der, jeg vil lave. Hey, hvorfor dør den da ikke? Når det forstår nu. Okay, jeg har... Nu kommer han hen til mig, så flæsker han fuldstændig. Ja. Okay, den kom ikke hen til mig. Nu spiser lige en gulerødder. Og så dræber jeg den. Med den her. Nå, nyere. Lol, så har han fortryllet bue. Det er nasty. Fik jeg en bue? Nej. Det gør jeg ikke. Nu kan jeg tro lige sådan nogle pil op der. Nu kan jeg lige sige, hvorfor får jeg ikke liv, men det gør jeg også.
Den har godt nok ikke meget tilbage. Nå, lad os lige tage den her side først. Jeg spoler lige, mens jeg gør det her. Eller, jeg stopper lige videoen, mens jeg gør det. Det. Skal jeg lige have lavet den her. Så det er også klippe det der. Ja, det tror jeg heller ikke, jeg gør. De her, det får de som det er. Der. Sådan. Så skal der så seeds. Hvor mange seeds har jeg? Ja, okay, ikke så mange. Der ligger lige nu. Slap op. Det var lidt ekstremt. Prøv at vente op til den der ser lidt normal. Sådan der, det var bedre. Nu lægger det ikke så meget mere. Nå ja. Ups. Så. Så stod det. Jeg tror lige, jeg tager dugcraft på igen. Den er rimelig cool. Nice move. Ja, og græskar, den kan også godt lide du. Der er en græskar på. Hvad? Der er græskar på. Lol. Fail. Der er ingen huller til øjnene, men det er der, når man kigger sådan her. Det er sådan rimelig fail. Sejren og mafia misfortunen. Genialt, hva'? Så. Jeg har en græskar på hovedet. Nå. Skal vi lige sove. Lad os sige, det var alt for i dag. Vi ses.